Hej, jeg hedder Jan Kjær, og jeg har lavet Nomerne brætspillet her sammen med spildesigner Mads Brynum. Og her kommer en kort gennemgang af reglerne. Nomerne brætspil handler jo om at arbejde sammen. Så som spillere, så skal I altså ikke kæmpe mod hinanden, men I skal arbejde sammen om at slå de fjender, som hele tiden angriber Nomerbyen. Og helt konkret, så handler det om at slå de her smadremaskiner ud af spillepladen. Hvis I lykkes med at slå alle dem ud af spillepladen, så har I vundet spillet. Der er 11 felter på spillepladen. Der er de 6 bydele her, dem med farverne. Og så er der feltet inde i midten med numerernes hjerte. Det er det, vi kalder for hjertefeltet. Og så er der de 4 hjørnefelter herude. Det er der, hvor de her smadremaskiner de står. Og spillerne de kan altså bevæge sig på alle 11 felter. Og smadremaskinerne derimod, de står stille på deres hjørnefelter. Medmindre selvfølgelig, at man slår dem ud. Og det er jo det, hele spillet handler om. Ja, vi starter med spillepladen naturligvis, og det første vi gør, det er, at vi sætter prinsesse Sika ind her i hjertefeltet. Det er nemlig hende, vi skal beskytte. Så tager vi stakken med venskabskort, lægger her, og hændelseskortene lægger ved siden af, sådan der. Se, vi har 2 fjender her, dem med den mørke kant her og 4-tallet på. Det er det, vi kalder bosserne. Det er de allersværeste fjender at slå. Så dem lader vi lige ligge på bordet, og så tager man de andre fjender her og lægger ned i posen til fjender, sådan her, sådan. Og så trækker man nemlig helt tilfældigt 2 fjender, som man lægger på det orange felt og en på det blå felt. Sådan der. Når vi har lagt fjenderne på, så skal vi jo så have bosserne i spil. Og det er jo her, hvor man kan beslutte sig for, hvor svært man vil gøre spillet. Vil man have begge med i posen, eller kun den ene? Jeg tager kun den ene og putter i posen her. Sådan der. Så skal spillerne ind på pladen, og nu siger vi, at der er 4 spillere. De starter herinde i hjertefeltet sammen med prinsesse Sika. Sådan der. Så får hver spiller et venskabskort, så man trækker altså et af de her kort og giver til hver eneste spiller. Her en spiller, der får superkraft. Så skal man have lagt smadremaskinerne på, og smadremaskinerne de ligger her på hjørnefelterne. Sådan der. De ligger der, og de flytter sig ikke, medmindre de bliver slået ud. Det smarte ved de her er, at man nu kan selv bestemme, hvor svært man vil gøre spillet, så det vil sige, at man kan altså vende dem om, og så har de et højere tal på den anden side. Det har de alle 4, så på den måde kan man altså gøre spillet sværere eller lettere, alt efter hvor god man er til at arbejde sammen og slå smadremaskiner ud. Hver spiller skiftes til at tage en tur, og en tur er ret simpelt bygget op af de samme 3 dele. Den første del er, at man starter med at lægge en ny fjende på spillepladen. Når man har gjort det, så er det så spillerens tur til enten at rykke sin brik eller at kæmpe, og den tredje del af turen er så, at man kan bruge sit venskabskort, hvis man tilfældigvis har sådan et her. Man starter sin tur med at kaste med fjendeterningen her. Sådan der er slået en grøn, og så trækker man så simpelthen en fjende i sin pose her. Se, og så lægger jeg den på det grønne felt. Så har jeg fået en tiger med skjold, og når fjenden bliver lagt på, så kan man se, hvis de har en evne hernede, så bliver den aktiveret, når de kommer ind på spillepladen. Der kan jo også ske det, at jeg slog måske et spørgsmålstegn. Så skal jeg trække et kort herovre fra hændelseskortene, og de er jo altså her. Der kan ske noget godt og noget dårligt, så man læser op på kortet, hvad der sker, hvad for en hændelse der sker, når man slår spørgsmålstegnet. Den sidste mulighed er faktisk, at jeg slår en blank, og det betyder, at der simpelthen ikke kommer nogen fjende på spillepladen i den her omgang. Nu er det spillerens tur til at gøre noget, og man kan altså foretage 2 handlinger, når man har en tur. Så man kan vælge at rykke et felt og angribe. For eksempel sådan her, jeg rykker ud til min fjende der og angriber fjenden. Eller man kan for eksempel blande de 2 handlinger. Rækkefølgen er sådan set ligegyldigt, så det kan også være, at jeg starter herude, og så starter jeg med at kæmpe, og så bagefter så rykker jeg. Jeg kan også sige, for eksempel hvis jeg starter herinde, at jeg vil bruge begge mine handlinger på at flytte, så kan jeg altså flytte 2 felter på 1 tur. Eller også, hvis jeg står herude, og så jeg prøver på at slå den her fjende ud af spillepladen, og det ikke lykkes i første forsøg, så kan jeg bruge min anden handling til at prøve at kæmpe en gang til. Så man kan altså blande sine handlinger, som man har lyst til, og man kan faktisk også vælge at kun foretage en handling, hvis det er det bedste for en. Og hvis du har et venskabskort, dem der ser sådan her ud på bagsiden, så kan du altså bruge det når som helst i løbet af din tur. Der er 2 forskellige slags fjender i spil. Der er de almindelige, de runde her, som har navne. Det her er en bærtyv. Og så er der de kantede, som er dem, vi kalder for smadremaskinerne. Hver fjende har et tal på sig. Altså her er det 1 og 4. Og det er antallet af livspoint, de har. Altså det er, hvor meget skade de kan tage, før at de
bliver slået ud af spillepladen. Så har nogle af fjenderne også en evne, som er markeret hernede i bunden med et lille ikon. Bærtyven har den evne, at den, når den bliver sat i spil, altid bliver sat ind på et tomt felt. Så det er altså en evne, der kun bliver brugt én gang. Smadremaskinerne derimod, de har en permanent evne, nemlig den her til, at de ikke kan skades af pile. Der er 8 forskellige evner til fjenderne, og vi har sat dem alle sammen på sådan et fjendekort her, som I kan se. Og der er også evner her på den anden side, så der kan man se fjendernes evner, eller de står også på bagsiden af regelsættet, så der kan man altså se de her fjenders evner. Så der går ikke ret lang tid, når man har spillet, før man kan de her 8 evner udenad. Hvis man nu gerne vil angribe en fjende, så kaster man den her angrebsterning, som er den 6-sidede terning. Og det tal, man kan se på terningen, det er altså, hvor meget af skade du giver til din fjende. Så hvis du nu står på et felt, ligesom den her spiller gør, med 2 tigersoldater, der hver har 2 i styrke, så slår du en 4, og så må du faktisk fordele de 4 i skade til de 2 tigersoldater. Og det vil sige, at du kan simpelthen slå dem begge 2 ud, sådan her, i et slag. Hvis du har skade til års, så må du altså ikke gemme det til næste angreb. Og Nomospil handler jo om at arbejde sammen og hjælpe hinanden. Så hvis der står 2 spillere på det samme felt, så giver de hinanden en bonus på +1 på deres angrebsslag, hvis de skal kæmpe. Hvis du står på et felt sammen med en anden nom, så skal du huske din bonus. Så hvis du altså står sammen med en piratofficer, som du gerne vil angribe, og du har slået 2 med din angrebsterning, så skal du huske at lægge 1 til. Og det vil altså sige, at du faktisk har slået 3 i skade, og så har du slået piratofficeren ud. Hvis du kaster din angrebsterning, og du får et 1-tal med en bue og en pil, så er det altså faktisk rigtig fedt, fordi så får du 2 angreb. Det vil sige, at du kan angribe en fjende på det felt, du står på, og så kan du bagefter skyde en pil over og ramme en fjende på et tilstødende felt. Så den her spiller her kan altså slå abetyven ud, som har 1 i styrke, med sit almindelige angreb, og bagefter skyde en pil over og give 1 i skade til den her abetyv, og på den måde slå 2 fjender ud med et slag. Så prøv en gang at se, hvad der sker, hvis der står 2 spillere på samme felt. Så nu bliver det altså ekstra vildt, fordi hvis du står på et felt sammen med en anden spiller, så får du den her bonus på +1 på dit angreb. Og hvis du kaster din terning, og du slår den her etter med en bue og pil, så får du faktisk bonus på begge dine angreb. Det vil altså sige, lad os sige, det er den her spiller, der lige har slået en etter med bue og pil, og får en bonus på 1 point, så giver hun altså 2 i skade med sit normale angreb og kan slå den her tigersoldat ud fra sit eget felt. Men nu har hun jo så 2 i skade, som hun kan bruge på sit pileskud, og hun kan faktisk fordele skaden, så hun kan vælge at give 1 i skade på det ene felt og 1 i skade på det andet felt. Og det vil altså faktisk sige, at hun kan slå begge de her abetyve ud. Hun har jo 2 point, som hun fordeler, og så har hun altså slået 3 fjender ud i et slag. I Nomerne brætspillet har vi jo venskabskort, de ser sådan her ud. Og det er jo dejligt at kunne få et venskabskort og få hjælp fra en ven, når man lige har allermest brug for det. De her venskabskort, dem kan man spille når som helst i løbet af ens tur. Og lad os lige tage et eksempel med, lad os sige, at du har fået det her kort, der hedder energi. Det giver +1 på angrebsterningen. Lad os sige, at din spiller her står på et felt sammen med en piratofficer. Og du har lige slået 2 med din angrebsterning, men det er jo desværre ikke nok til at slå piratofficeren ud, så du spiller lige lynhurtigt dit venskabskort med energi, som giver +1 på dit terningeslag. Så har du altså slået 3 i stedet for, og så kan du slå piratofficeren ud. Hvis du flytter din brik ind i hjertefeltet her, hvor prinsesse Sigga står, så passerer du den her lille pil, og det betyder faktisk, at du får dig selv et nyt venskabskort. Altså kun hvis du ikke har et i forvejen. Og i det her tilfælde, der er det jo så altså superkraft. Der er mange fjender på spillepladen hele tiden, så der er rig mulighed for at øve sig i at samarbejde. Der er jo kun én måde, man kan vinde på, men der er hele 3 måder, man kan tabe på. Det første, det er, hvis der ender med at være en fjende i hver eneste af de 6 bydele. Så har man tabt. Hvis der kommer 3 eller flere fjender ind i hjertefeltet, så har man også tabt. Og til allersidst, hvis man er ved at prøve at tage en fjende ud af fjendeposen, og den er tom, så har man også tabt. Det gælder altså om at slå de her fjender væk fra spillepladen, samtidig med, at man overvinder smadremaskinerne. Hvis I slår alle smadremaskiner ud af pladen, så har I vundet. Jeres samarbejde har været eksemplarisk, og I har reddet Nomerbyen. Godt gået.